Ja, her står vi foran Frank Petersen. Du er en af de motorcyklister, der er kommet i dag her til Spa i Vejby Strand. Det er nogle flotte maskiner her med. Hvor gamle er de? Ja, de er fra 50'erne og 60'erne gennemgående. Og det er jo sådan en gammel engelsk nostalgi, der ikke, hvor fabrikkerne ikke eksisterer mere. Og så er vi altså en del ældre mennesker, der har fået den hobby, og så bevarer de gamle motorcykler. Bruger I meget tid på dem? Ja, det kan man jo godt sige. Vinteren går med at restaurere dem, ikke? Og sommeren, der mødes vi jo nogle gange og kører en fælles tur. Er det en klub, det er jo fælles samtaleemne for os alle sammen, jo, af de her gamle maskiner. Mødes I en klub, eller hvordan foregår det? Vi er i noget, der hedder Englænderklubben. Det er en gammel klub med bare medlemmer med engelske motorcykler og interesse for engelske motorcykler. Og de fleste har jo flere. Det er jo sjældent, at kun har den ene. Ikke? Det er sådan en hobby, ikke? At have flere stående. Så sådan er det. Tak skal du have. Ja, så. Ja, det er jo noget rigtigt. Ja.